Ja, i dag vil jeg lave en haul og en outfit of the day, fordi mig og min veninde Julie Vestergaard, vi har været inde i byen i dag. Så først vil jeg lige starte med at vise, hvad jeg har købt i dag. Og det første, det er sådan en her æske. Jeg ved ikke om mit kamera fokuserer på den, men ja. Den er fra 10'eren, og den er rigtig flot, synes jeg. Jeg har farverigt tema herinde, så den passer rigtig godt herind. Den har kostet 10 kroner, og jeg har nogle solbriller og noget makeup heri. Så ja, det er faktisk fint nok. Og så var vi også inde i H&M, hvor jeg købte denne her. Skal vi vende den rigtigt? Ja. Sådan en her. Jeg ved faktisk ikke, om I kan se den. Det er sådan en, det er sådan noget garn-agtig trøje. Bare sådan en, den er gennemsigtig, men man skal jo have en trøje indenunder, så den kostede, skal vi kigge. Den kostede 179, men den var vist på tilbud til 70, så ja, det kan jeg ikke helt huske. Men ja, og den er faktisk rigtig dejlig, så ja. Okay, og inde i H&M, der købte jeg også denne her. Ja. Det er, der står noget her på, som I kan se. Jeg ved ikke lige, hvad der står, men ja. Og den er langærmet. Stoffet det er rigtig dejligt, og ja, jeg har haft den på en gang. Eller jeg har ikke haft den på sådan hele dagen, men jeg har prøvet den og gået rundt lidt i den, og den er faktisk rigtig dejlig. Ja, den kostede 179, men den var også på tilbud, tror jeg. Jeg kan ikke helt huske det. Men ja, den købte jeg i H&M. Og så købte jeg også en mere ting i H&M. Det var en lipgloss. Jeg håber, mit kamera fokuserer. Ja, og jeg har faktisk på den lige nu. Der er sådan noget glitter i. Den kostede 20 kroner. Og den er faktisk rigtig god. Det er ikke fordi, at den har en dårlig smag eller noget som helst. Jeg kan lige prøve. Jeg ved ikke, om I kan se det, men ja. Og så købte vi faktisk noget mere end i H&M. Jeg skal lige, det står lige heroppe på min reol. Ja, så købte jeg også sådan en her neglelak. En nail polish. Ja, jeg ved sgu ikke lige helt, om der er en speciel farve eller et eller andet på den her. Men den ser sådan her ud. Og den koster kun 5 kroner. Så den købte jeg lige. Og så var vi inde i Matas. Og der købte jeg en foundation. Jeg har allerede haft den her før, men den var faktisk så god, så jeg brugte det hele, så jeg blev nødt til at købe en til. Ja, det er fra Max Factor. Og jeg har allerede brugt den, som I kan se lidt. Det er 70. Skin tone 70. Og det er bare neutral. Så ja, det er color adapt. Jeg kan se der. Okay. Og jeg købte også en eyeliner i Matas. Okay, det er et eller andet 750 black, tror jeg, der står. Ja. Og ja, den er faktisk meget god. Ja, det er ikke sådan, man skal presse rigtig hårdt ind på øjnene, for at den bliver der, eller hvad man siger. Men ja. Den er jo ret lang, så det er fint. Og den her, den kostede, jeg kan ikke huske, hvad den kostede, jeg tror, den kostede 130 eller et eller andet, jeg kan ikke helt huske det. Men den her, den kostede i hvert fald der om de 70. Så ja. Og så den sidste butik, vi var inde i, det var i Guinness & Co, hvor vi købte den her, eller hvor jeg købte den her. Det er sådan en militær en, I kan se stoffet her. Og jeg synes den er rigtig, rigtig fed. Ja, der er mange, som har sådan en, hvor det vist er ret dyre, fordi den her koster kun 200 kroner. Så ja, og den er faktisk rigtig dejlig, så ja. Og så købte jeg faktisk også, så købte jeg også det her armbånd.
det her armbånd, som I kan se. Det købte jeg også ind i Guinness & Co. Der var sådan en helt stativ fuld af smykker til 15 kroner. Så jeg synes, den var fin, og så købte jeg den. Så ja, så skal vi også have lavet en outfit of the day. Ja, jeg har fået nogle her uldstrømper på, som jeg kan lige prøve at rejse mig op. Jeg tror ikke helt, om I kan se mig så. Jo, mine bukser, mine strømper, det er sådan nogle uldstrømper, jeg har fået af min oldemor, hun strikker dem. Og mine bukser, det er nogle bukser fra Big Buck til 400 kroner. Ja, så har jeg bare en sort top på. Jeg tror, jeg købte den i Vermoda. En sort top, som jeg har købt i Vermoda til 75 eller 70, tror jeg. Og så har jeg sådan en her sweatshirt på, som jeg har fået af min mor. Undskyld larmen. Som jeg har fået af min mor, hvor der er et A på, sådan noget dyreprint. Jeg tror, det står for animal. Ja, og den er faktisk rigtig dejlig. Jeg ved ikke lige, hvad den kostede, fordi det var jo en gave, så... Men jeg tror, hvis den kostede 150 eller sådan noget. Så jeg ved faktisk heller ikke lige, hvor hun har købt det henne. Men ja. Og to sekunder. Ja, og det var faktisk det, jeg skulle lave i dag. Men I kan jo altid komme med gode idéer til, hvad jeg kan lave videoer om. Jeg kan lave en roomtour, eller en make-up tutorial, eller et eller andet. I kan skrive det hele hernede. 2 sekunder. Undskyld. I kan skrive det hernede i kommentaren, hvis jeg har nogle gode idéer til, hvad I godt kunne tænke jer at se. I kan også skrive en besked til mig på Facebook. Jeg linker det lige nede i beskrivelsesboksen. Og ja, og så må I meget gerne subscribe på mig. Ja, det var det. Ha' en god aften alle sammen. Mus.